Vi mener, at den gamle brandstation ved Bispeengbuen er en skjult perle. Stedet ligger godt, har en passende størrelse og vil nemt kunne blive bygget om til et sted med mange aktivitetsmuligheder. Indendørs skulle man lave en skatepark, og udenfor ville man kunne lave basketballbaner og fodboldbuer. Og alt street art burde være lovligt. Tak for at I så med, og vi håber, at I vil støtte op om ideen om at lave Bispeparken.